Hej sammen, velkommen til en ny herinde på vores kanal. I dag er det altså mig, King Kong B2. Du skal se. Og jeg tænker bare, at jeg tror faktisk, at Google han har lagt en intro. Velkommen til vores kanal video op. Så den synes jeg da lige, at I skal rende ind og se, før I ser den her video. Der er sådan lidt information om vores kanal. Men jeg tror faktisk, jeg glemte at sige noget, da jeg lavede min intro til, at mig og Google Owens, vi havde en kanal sammen. Selvfølgelig kommer jeg ikke til at stoppe ind på min main kanal, men det kommer nok til at være lidt færre uploads derindfra. Jeg tror heller, at det er sådan, ja, hvad kan man kalde det? Bare vi går ind. Lidt sådan, ja. Sådan kedeligt inde på min kanal. Nu har jeg jo allerede næsten fået min drøm, altså 50 subscribers. Altså, det er jo mit mål. Jeg har jo næsten nået min drøm. Det er jo helt crazy. Næsten mit mål. Altså, det skulle da helt crazy. Seriøst. Jeg fucking elsker jer derude. I love you guys. Men sådan, skal vi også lige komme i gang, sådan over på en måde. Jeg får sgu egentlig nogle rimelig gode hits. 2 sek. So, I'm back. Vi skal til at publicere. Hvor kom vi fra? Jeg fucking elsker jer, guys. Seriøst, jeg har næsten nået mit mål på YouTube her. Min main. Det er sgu da helt crazy. Ja. Jeg kan næsten ikke beskrive det. Jeg er mega glad. Så, extra great phone. Get the hell out of here. Nej. Map. Lol. Lol. Come that combo. This. Kommer jeg helt frem. Nå. Mig og Google Owens kommer altså ikke til at lave videoer sådan, hvor vi er sammen i en video, hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan. Mig og Google Owens bliver mega gode venner, eller jeg er blevet mega gode venner. Ja. Ikke sådan meget der. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg vil have med det. Ja, jeg har bare for helvede. Helvede. Get the... What? What the fuck? Efter en combo alligevel. Kom nu ud og freaking jump by, guys. Get your boot over here. Fucking... Det er snart. Kan jeg godt mærke. Fucking... Hvad med det der pis? Spawn... Nej, stop nu. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget med de der kister?
Get the hell out of here, man. Der var en kist. Fucking chest. En nederst der. Ej, hvis jeg dør nu, ikke? Fucking flækker mit liv. Først. Jeg flækker mit liv. Jeg flækker mit liv. 2 sek. Ej, selvfølgelig er jeg ikke død. Det var sgu lige lidt dårligt. Jeg skulle dø der. Første en. Jeg tror sgu, vi hopper ind på ILO-PvP i stedet. Hvor kom jeg fra? Man. Jeg skulle virkelig have optaget det her før. Skulle jeg have snakket ind over det. Hvor kom jeg fra? Hvor fuck vil jeg overhovedet hen med den her video? Jeg har ikke sagt det før. Hvis vi spiller 1000, 100k, så havde du fået det. Lol. Roasted 5 racks, eller Rix, eller hvordan kan det skal udtales? Sorry. Bring it old C. Roasted. Well, roast. We'll see. Sorry. Jeg er lidt hæs. Jeg på det hele. Alt. Se. Hvor fuck kom jeg overhovedet fra? Wow, en combo. GG. Men altså. Jeg er seriøst det her. Så kom her. Jeg har ikke taget et gabbel endnu. What the f... What?
Don't say. Det var alt. What the fuck? Hvorfor lægger han? Det er i hvert fald ikke mig, der lægger. Jeg skulle ikke finde ud af at ramme ham her. Nå, det er strength. Kom her. Jeg skulle lige have noget. What? Hvad sker der lige for de der ting, hvor... What? Det er hacks! Hacks? Hvordan kan man overhovedet se, at det er hacks med det der dot legit? First. What? Oh, big yeah. What? Hvad sker der lige? Hvad fanden sker der? Han lige taklet sit hack til eller sådan noget. Fuck. Okay, han hacker kraftedeme. Det er sgu tydeligt. Just freaking sane. Get the hell out of here, man. Okay, ja, det er tydeligt. Tydelige hacks. Tydelige hacks. Tydelige hacks. Tydelige hacks. Tydelige hacks, mand. Fucking tydelige hacks. Get the hell out of here, man. That hacks. Hacks. Just cold hacks. That cold hacks. Hacks. Freaking hacker. Ja, tydeligt. I så det. Det er 100 pæl ud. Ja, det er 100 pæl ud. 100 pæl ud vi fra Googles stream. That hacks. Okay, I alle sammen, I har set det. I alle sammen, I har set det. Jeg har godkendt min. Jeg har set. Så lang afstand. Så lang fucking afstand. Ja, jeg kan lige så godt bare brænde op i helvede. Ja, se. What? That hacks. Freaking hacker. Slå. Nej. Ens. Nej. Slå mig mens du. Så er det 1, 2, 3. Ha! Lol. Fucking hacker. Hallo, alle I går, de så det der. Og hvis ikke han bliver bandet for det, I går, fatter jeg det kraftedeme ikke. Hvis ikke han bliver bandet for det. What the fuck? Say. Nej, dot legit. Og nu. Der er der kraftedeme ikke det der dot legit. Hvordan kan man overhovedet se, at det er freaking legit? Ved det der er legit? Jeg gør det lige at vide. Hvad her? Nå, men det var det for den her video. Jeg håber, at de var altså alt for mig. Denne omgang, jeg håber virkelig over ham, da han hækker.
Men ja, hej. Håber I kan lide det. Nu har jeg sgu egentlig glemt min egen intro. Hej, lige husk at sub og like vores kanal. Jeg skal lide det, og lige det indhold, jeg smider op på vores kanal. Hej hej!